så fik skudt min hauler i et 0,9 system. Jeg var ved at oplade med videokamera på pleje på parkere. Min Ethereum 5 hauler har sådan en mini laser på at parkere lidt bælte. Man kan simpelthen, hvem der skudt mig. Jeg skal lige fjerne mit keyboard her. Så hvordan kan de komme ind? Det er de her banditter der. Dem der er her. Jeg har sådan en killer på, det er sådan en hel bande der. De er skudt, man kan se, han har minus 10, hvordan kan de komme ind? Blackwatch Corporation. Hvordan kan de komme ind? Hvordan kan de komme ind i safe space? Står der haters, gonna hate. Så jeg ved ikke, hvad det er for noget mærkeligt noget. Det er sådan en bande der, 12 år gamle. Hvordan kan de komme ind i safe space? Hvordan kan de komme ind? Jeg ved ikke engang, hvad han hedder der. Han hedder Nixon Ricardo. Jeg ved ikke, om de kan skifte navn. Jo, han hedder så Nixon Ricardo ham her. Minus 10. Hvordan kan de komme ind i 0,9 system? Han havde noget andet op. Det er sådan nogle minus 10 nu. Tilbage i 2008, så det er sådan en gammel konto også. Så det forstår jeg ikke, hvordan de kan få lov til at komme ind. Blackboard Corporation her. Man skal være minus 10. Solaris. Men jeg så det ikke, fordi jeg var ved at lave skills. Du læser det her. Du tænker på, hvorfor bliver skudt. Don't worry, det er ikke noget personligt. Det er bare business. Minus 10. Så det er simpelthen sådan en flok pirater. Men jeg forstår ikke, fordi jeg flyver også safe space, hvornår de kan komme ind. Hvordan de kan komme ind.
Jeg ved ikke, skulle sende dem af... Jeg skulle sende dem en isk. Sende dem af 1000 isk. Og ellers, hvad jeg må gøre, jeg gider ikke, at han begynder at skrive til mig der. Jeg har flyttet min klon, og lige ved ikke om noget, lige pas på. Jeg har flyttet min rumstation, min klon, til min rumstation. Jeg har ikke noget hjemme nu til OnPass. Jeg har ikke noget hjemme nu. Så jeg er født 15 dage siden. Jeg har 200.000 isk. Og jeg er 0-1. Jeg har 1,1 million skills. Nu er jeg logget ud. Nej, jeg tror ikke, der er noget. Det er mere det. Det er mit video ligger på YouTube. Shop. Så jeg tænkte på, at der er nogen, der begynder at beslutte sig på, at de skal chikanere mig. Og nej, men jeg fik flyttet en masse skills herop, som er lidt ligegyldige nu, fordi det er jo sådan set min mining parts. Nej, det er jo ikke ligegyldige skills. Men jeg har aldrig været sådan en PvP fighter pilot. Så nu kæmmer jeg mega dårligt at fjerne dem op her. Fuel og shield, auto og noget, mit våben her. Missil. Medium turret, energi og med. Man skal træne medium, man skal træne de der small. Så jeg putter masse våbenskills op her. Energi turret, alle de der. Og så skal jeg, og jeg er ved at træne til battle cruiser. Jeg træner til Battlecruiser før, og så skal jeg op den drone der, min drone level 5. Som jeg mangler tid, som er nogle droneskills. Og så min industri, det der jeg skal bruge til miningbark. Miningbark er røget hele hernede. Og mine reprocess, det er faktisk det jeg skulle træne lige nu. Så alle de her skills er kommet ovenpå. Alle de her mange våbenskills, og der er også mange dage ekstra. Jeg kan ikke engang finde dem. Det er alle de der mange, jeg kan ikke engang tælle dem. Der er alle de skills her, de røg ovenpå. Med missiler og turrets. Og så mit battlecruiser skills. Jeg købte battle, så min drone level 5, jeg godt vil have. Og så drone sharpshooting, for de giver 2% ekstra. Og så min minebark hernede, og så er det alle de der reprocess bonus, simple ord. Mining 5. Og så nogle trade skills hernede i bunden. Og nogle level 3 skills, dem der tager 7 timer en dag, det ligger hernede stadigvæk. Alt muligt drone ting. Sealed management, mine er det sådan nogle level, der tager lidt længere tid. Altså de her level 3 hybrid, for eksempel de her. Det må jeg lade være hernede her, for det er dem, der tager lang tid. Så mange skills, og det er så 75 dage. Og 5 timer står. Så jeg bliver simpelthen, tror det man kalder ganket. Men de skød ikke min, jeg ved ikke om de potte kan også være, at de skød min klon. Det må de jo næsten have gjort, vel røg jo ikke. Jeg både ganket og pottet close nu. Nej, hvis jeg bare skudt mit skib, jeg tror automatisk, når man skyder, de skyder ind skib. Jamen så bliver man, hopper man nu en klon, og så tror jeg, de skyder ens klon bagefter. Og så kom jeg tilbage til min homestation, så jeg er både blevet det, man kalder ganket, tror jeg. Ganket, den var bare blevet plukket ned, og jeg er blevet pottet. Det er, de skyder ens klon bagefter, så man kommer til homestation. Så jeg tror ikke, det var noget personligt. Jeg tror bare, jeg var uheldig. Jeg tror simpelthen, jeg må så købe sådan en...
Jeg forstår ikke, hvordan de overhovedet kan komme ind. Hvordan kan de komme ind i safe space? Man kan få sådan nogle hauler til deep space. Sådan nogle, der er ekstra kraftige og sådan. Der kan være mindre i. Det var ikke meningen, at jeg skal flyve rundt i sådan nogle super panserede hauler i safe space. Så jeg er også træt nu. Og man kan få sådan nogle... sådan nogle avancerede hauler, hvor man bruger der mere kraftige sådan chips. De her nede, man kan ikke se noget med det her kamera her. Haulers, advanced haulers. Transport chips. Jo, det er sådan en som en orkator, som den her. De koster bare 183, sådan en der. Den er bedre armor, så. Nej, det er sådan et, man bruger til deep. Altså, det er jo stadig ikke battlesk. Det er sådan et, man bruger. Jeg havde også sådan en. Det er sådan en, der har meget bedre. Den har 5000 struktur. Det er sådan ekstra solid, fordi der er sådan noget NPC-politi, så tager det længere tid for dem at skyde mig. Og så når de der politi at komme og skyde dem. Men jeg nåede ikke at se det, fordi jeg var ved at lave skills. Jeg kunne også se, at der skete noget i baggrund. Jeg havde den der hårder der. Så det er ikke sikkert, den er ikke engang. Transport chip skal den her. Koster 45 millioner, den der. 45,5 millioner. Så det er sådan set, den mangler. Men også skibet er mega dyrt også. Må lige se, hvad den kan i last. Den er kun 3.900 i last, men det kan ikke tro, at den har en masse. Den har 6 low power slots. Så skal jeg fat i sådan en. Okay, så der. Ja, det er okay, så der er den største der. Det er sådan en der. Sådan en havde jeg også. Jeg var en af de første, der købte. Jeg købte den til flere hundrede millioner. De første spillere, der købte sådan en. Fordi jeg var sådan en rig en dengang. Da jeg hovlede sådan noget, der hedder Spiced Wine. Jeg var en af de første, der overhovedet spillede, der købte den til flere hundrede millioner. Så. Nå, der er sådan noget ude af markedet. Der var et andet sted, man kunne købe. Der er sådan et marked, men nu vil jeg gå offline. Jeg må lukke det her nu. Men jeg tror ikke, det var noget personligt, jeg blev skudt. Jeg tror bare, jeg har været uheldig at lige være der. Det finder jeg ud af. Når jeg er ude af minen, hvis der kommer sådan en band. Jeg kan bare ikke forstå, hvordan de hovedet kan komme ind, når man er minus 10. Når man er minus 10, burde man jo slet ikke kunne komme ind i det der safe space system og sådan noget. Det forstår jeg ikke.